Frau Hallo. Ach, warum musst du nur die Nutten die an der Ecke stehen? Hast du Mama schon mal warten gesehen? Hej og velkommen til Debbie TV. Det er blevet onsdag, og onsdag betyder kickass Debbie TV, hvor vi lærer dig og mig at komme tættere på at skabe det kickass liv, som vi drømmer om. I dag skal vi snakke om, hvorfor det er, du skal lære at elske og få et nej. What, tænker du så? Hvorfor er jo nej og afvisning, og det er noget af det, som vi alle sammen hader helt vildt meget at blive afvist, og det er bare ikke fedt og på nogen måde overhovedet sjovt at blive afvist. Men faktisk er der en årsag til, at du skal lære at elske det, og vi starter lige med et citat fra en af mine absolutte yndlingsmennesker, Randy Pouch. Velkommen til højtlæsning med Anne Debbe fra min egen bog. The brick walls are there for a reason. The brick walls are not there to keep us out. The brick walls are there to give us a chance to show how badly we want something. Because the brick walls are there to stop the people who don't want it badly enough. They are there to stop the other people. Professor Randy Pouch. Jeg elsker det her citat. Og det gør jeg, fordi det minder mig om at blive ved. Vand finder altid en vej at løbe, og det gør du også, hvis du er sådan en, der virkelig drømmer om at gå efter lige præcis det, der brænder inde i maven på dig. Rigtig mange af os har en tendens til at sige, åh, jeg vil bare dø for den der taske, eller bare dø for de der sko, eller jeg vil simpelthen gøre alt for det der drømmejob. Men jeg sværger. Jeg sværger. 90%, hvis ikke 96% af de mennesker, der siger det, er ikke villige til hverken at dø eller gøre alt for drømmejobbet eller et par sko. Og helt ærligt, det er du sgu da heller ikke. Der er ingen af os, der gider at dø for et par sko. Men vi gider godt at gå rigtig, rigtig langt, for det vi virkelig, virkelig dybt inde i maven brænder for. Derfor skal vi lære at blive gode til at få nej. Fordi den her murstensvæg tester os bare i, om vi vil det nok. Er vi nogle af dem, der lader os slå ud af ingenting, eller en lille bitte modstand, eller når kommunen siger nej, eller banken siger nej, eller nogen ikke tror på os, eller nogen latterliggør vores drømme. Det er der rigtig, rigtig mange, der kommer til at gøre. Hver gang vi siger noget højt, som vi brænder for, så er der nogen, der vil komme med en holdning og fortælle dig, det er en dårlig idé, eller det er der nogen andre, der har gjort, eller alle mulige latterlige ting, som vi ikke kan bruge til noget. Det er vi altså nødt til at lære at parere. Derfor skal vi huske på det her citat fra Randy omkring The Brick Wall. Når vi møder en murstensvæg, og murstensvægge kan også være lavet af kød og blod. Nogle gange kommer de i form af mennesker, der prøver at stoppe os. Så skal vi altså tage en beslutning, om vi er nogen, der finder ligesom vandet en vej at løbe, eller om vi er nogen, der lader os stoppe og siger, så var det nok ikke meant to be. Prøv at høre her, hvis det er noget, du brænder for, og noget, der er mega vigtigt for dig, og som føles rigtigt andre steder end her, så skal du gå efter det, og så skal du være tro mod det. Du behøver ikke at få det til at ske i dag eller i morgen, men du skal gøre en lille bitte ting hver eneste dag, for at bringe dig selv tættere på at få den her drøm til at leve. For det første er nej bare et ord. Et nej kan gøre vanvittigt ondt, især når vi stiller os med den her lille bitte drøm og den her lille idé, vi har, og lægger den ud til verden, og vi ikke godt hjælpe. Bum, så kommer der en eller anden ikke særlig omsorgsfuld person og klasker et nej ned i snotten på den der lille bitte drøm, du har, eller passion, du har. For det første skal vi lære at passe på det. Det er nejerne faktisk gode til at lære os, fordi vi gror os en lille smule tykkere hud, hver eneste gang vi møder vores nej. Så skal du gøre ligesom telefonsælgere. Telefonsælgere, de regner deres nej-rate ud, og det skal du også gøre. Du skal finde ud af, hvor mange nejer skal der egentlig til, før jeg ramler ind i et ja. Hvis du ved, at der skal 20 nejer til, før du får et ja, så ved du det til næste gang. Så hver gang du får et ja, så kan du begynde at tælle, nu er der kun 19 gange til, at jeg får et ja igen. Nu er der kun 18 gange til, at jeg får et ja igen. Nu er der kun 17 gange til, at jeg får et ja igen. Hvis et ja i din verden betyder, at du tjener 50.000 på en eller anden opgave, så kan du dele de der 50.000 med 20, og så kan du regne ud, hvor meget af mine nej er faktisk værd. Så hver eneste gang, at jeg laver et nej, eller jeg får et nej, eller jeg hæver overlæggeren og turer og går efter et nej, så tjener jeg faktisk på en måde nogle penge for. Og et nej er som regel bare midlertidigt. Et nej er til for at hjælpe dig til at blive kreativ og finde alternative veje, som nødvendigvis ikke nogen har gået før, for at du får tingene til at ske. Så du skal lære at elske dine nejer. Og som næsten altid, så har jeg en opgave med til dig. Inden næste onsdag, der skal du gå ud, og så skal du få et nej. Der er to grunde til, at du skal lave den her øvelse. Den ene grund er, at jeg gerne vil udfordre dig på, hvor meget du kan bede om hjælp til, og du kan spørge om lov til.
Lur mig, om der ikke ligger et kæmpe uudnyttet potentiale og venter på dig, fordi du ikke har turet at blive afvist endnu. Så inden næste onsdag, så går du ind på bloggen på annedeppe.com/blog, og så fortæller du mig, hvad har du gjort for at få et nej, og hvad har dit nej været? Jeg skal nok være der til at gribe dig på den anden side, hvis det er, du er blevet ked af det. I promise you. Årsag nummer to til, at du skal gå efter et nej, det er, at du bliver trænet og vant til, at de der nej er, det kan godt være, det lige prikker lidt, eller gør lidt ondt i hjertet. Du sidder herovre, ikke? Jo. Men det er bare et nej, og nejer er midlertidige. Og det er til for at gøre dig mere kreativ i vejen mod at få dit liv til at blive kickass og til at blive fantastisk. Vi ved aldrig, hvilke ringe i vandet, der starter hos os. Lige nu, der har jeg sendt videoen ud til dig, og jeg vil sindssygt gerne have, at du sender den videre til dem i dit netværk, som trænger til at få et lille spark i røven i forhold til at komme ud over rampen. Så hjælp mig med at dele videoen på LinkedIn, på Facebook, på Twitter, hvor du nu er henne og har lyst til at dele det her budskab. Og så glæder jeg mig sindssygt meget til at høre om dit nej inde på bloggen, annedeppe.com/blog. Fortæl os, hvad du har gjort. Fortæl mig, hvad du har gjort. Brug din historie til at inspirere nogle af de andre læsere, der er derinde. Vi vil så gerne inspirere os og have nogle idéer til, hvordan vi kan gøre i forhold til at komme tættere på vores drømme. Og jeg mener faktisk, at du har noget at bidrage med. Jeg vil gerne høre din mening, ellers vil jeg ikke bede om den. Så gør noget nyt i dag. Kom ind og kommenter inde på bloggen. Fortæl din historie. Vi ses i næste uge til Deppe TV. Og indtil da, giv en gas med det der nej, og så glæder jeg mig til at se dig igen om 7 dage. Vi ses. Ha' det godt så længe. Hej. Udfordrer dig. For at skabe et kickass liv for dig selv. Den tager vi lige en gang til.